Jeg tror, det faktisk er det. Okay, bare. Du er mig. Okay, du er mig. Nej, her. Hvordan gør jeg det? Gå ned. Eller Jeg tror, man skal trykke på det. Okay. Er det et normalt game? Skal jeg trykke bare play eller hvad? Ja, play. Ligger her. Okay. Er du klar? Ligger den herinde. Jeg har Andreas. Hvad? Jeg har Andreas som ven fra skolen. Han spiller ikke Fortnite. Jo. Nej. Jo. Cap. Hvad står der her? Andreas Olsen. Han hedder ikke Olsen. Jo. Nej. Jo. Jeg kan spørge, om jeg skal se ham. Okay. Nej, jeg har ikke Andreas. Jeg har spurgt ham, spiller du spil? Nå. Har du Squid Game? Ja. Jeg har 11 skins. Jeg købte dem for 3.000 år. Ved I hvad? Men hvorfor har du så 3.500? 3.000? Fordi jeg havde 6.000. Og så har du brugt 3.000? Og så har jeg brugt 1.000 på Battle Pass, og så fik jeg 1.200. Okay, hvor tror du, vi lander? Jeg tror sikkert. Jeg vil i hvert fald ikke lande med Tilly Towers, der er sygt mange. Nej, vi Men spiller... Tilly Towers er heller ikke. Vi spiller heller ikke Reaper. Ja, heldigvis er Tilly Towers ikke her. Hallo, vi lander Shining Span. Okay. Jeg er ikke vant til at spille med computer, så jeg er nødt til at gøre det her lort. Så du skal vise, hvordan du spiller. Okay? Ja, du ved det godt. På en måde, fordi jeg kommer sikkert til at sådan... Når man rammer vandet, Christian, det er så gennemsigtigt, det her vandet var. Bare om dagen, så var det bare meget lysere. Nej, jeg vil fandme ikke lande med den bro. Jo. Jeg hader den. Der er ingen, der lander der. Garanteret. Hopper vi nu? Ja. Hvad er det for en mærkelig sang, der kommer nu? Der lander sgu da fucking egentlig nu. Hvorfor er jeg længere nu end dig? Tilly Towers. Hvorfor filmer du kun på hans? Ja, bare film begge to. Ja, fordi han er OG. Det er bare fordi, jeg er bedre. Hold lige kæft. Jo, ja. Du skulle da ikke bedre end mig på PlayStation. Skal vi ved? Ja, skal vi ved. Jeg kan finde ud af at edit. Jamen, jeg spiller ikke så meget Fortnite som dig. Sniper. Jeg trækker lige Hallo, hvis jeg finder minis nu, så gider jeg ikke at spille mere Fortnite. Okay. Og så finder jeg minis. Hvorfor kan du ikke spille med det mini? Altså, hallo, det værste, ikke? Ja. Når man lige drikker et Big Pot, så finder man noget minis. Det er det værste, der kan ske til. Jeg har lige fundet en mini, og jeg har ikke drikket en Big Pot. Så drik minisene. Så får du syge. Hvor fuck er du henne? Her et sted. Du er helt dernede. Ja, hallo, min far siger også. Hvad fanden er du henne? Hvad gør han? Ja. Ej, jeg går lige på toilettet. Hvis jeg kommer et andet sted hen, så bliver jeg. Fuck det. I want to take my horse to the water. Hvad er chancen for at få in the water. Hvad er chancen? Altså, du skal også filme her. Christian, jeg faldt ned i vandet. Wam. Kan du huske, at du sagde det til Silas, fordi jeg ikke har nogen kæreste? Wam. Jeg sagde det til Mathias, fordi du kom til at gøre noget for ham. Hvad? Jeg husker, at du var et på Mathias, så sagde du, wam. Det er der, Mathias ikke havde nogen kæreste. Mathias har en kæreste nu. Hvem har han? En, der hedder... Okay, så er det ikke huske. Nej, det er ikke mig. Mathias er den... Hej Christian! Hej. Okay, tak for, at jeg kan få det. Tak. Tak for at lave en brud. Hallo, kom. Du lærer efter mig. Men jeg kan fandme ikke se dig. Jeg kan ikke engang Kom. Du lærer efter mig. Her bare. Kom ind i min bil. Hvorfor kan du ikke komme? Nem. Den der bil har jeg fandme også. Kom nu i, mand. Men jeg tager lige den her cykel. Så skal vi afsted. Vi skal på road. Vi skal på Road shit. road trip. Starter nu.
gider fandme ikke stoppe her. Jeg bliver fandme i Okay, byen. starter nu. Hvad Ja. fanden kommer nu? Hallo. Hvordan fanden? Det bedste, der sker, når man er på roadtrip. Prøv at kigge. Nej, du gør det fandme ikke. Hvordan kommer man nu af bilen? Det siger jeg ikke. Jeg er stok. I'm stuck. Hallo, jeg kommer ind i bilen. Vi skal afsted. Hvordan fanden? Så jeg hopper først ud af bilen. F. F? Nej. Tak, Albert. Nej. Jo. Hvor skal vi ved? Ja. Jeg vil gerne gøre det der glitch her. Okay. Vi kan bare have en sprite. Kan du ikke holde din kæft, Freja? Jeg vil vi havde det der glitch. Jeg vil vi havde det der glitch, hvor man kunne flyve. Vi skulle bare have en sprite. Altså, jeg følte kun Godzilla model, det var kun 3 dage. Jeg videre. Jeg ved ikke noget. Hvordan Den fanden her, bygger det er man? chokket. Du må slet ikke fortælle mig, hvordan man bygger, så... Man bygger på V, mand. Nej, jeg ved ikke, hvordan man bygger. Men nu var man bygge. Jamen, jeg kan ved, hvordan fanden man kan nå at bygge for helvede. Du lige. Jeg ved ikke. Q. Det er fuck, man. Q. Det har jeg trykket på. Tryk F. V. E. Fortæller du, eller... Men lad mig lige prøve. R. Tak. Nu skal... Hop ud af bilen. Hvordan kan man fanden... Så fortæller du mig. T. T. Hvordan fanden hopper man så ud af bilen? E. Men lad være. Ikke hoppe ud af den. Okay. Tak. Jeg gør også den her. Jeg trykker på en gang, så har jeg ikke set, hvordan fanden man gjorde det. Okay. Har du set den der test, hvor det var 10 minutter for at åbne den? Ja, jeg hader det. Jeg har prøvet at åbne den. Så hver gang jeg prøver, så gør jeg bare... Så stopper jeg. Så bliver jeg... Der er nogen her, der er nogen her. Der er nogen her. Der er nogen her. Så, Hvorfor skyndte du det? nej, jeg skal ikke tage den. Vi tager den. Eller Ej, vi tager den ikke, mand. okay. Jeg har Kast den ind på mig. jeg har jo lige den her. Tak. Ja, okay, så er det selvfølgelig. Ja, tak for en bil. Så, hallo, jeg bruger al speeden, så mister vi bare gas. Hvorfor må du fuck med du så? Fordi det er min bil. Den tankstation, jeg må gerne lige bringe den så. Den er ikke så meget på. Hold op, er det her roadblock eller hvad? Du kan også gå over på den anden mand. Det er den er bedst til. Fordi den spiller jeg næsten aldrig. Spiller vi sæt med? Okay, tak. Fuel. Er du Nu skal jeg mere flyve på. Hvorfor? Hvorfor? Så, Hvorfor, Christian? nu skal vi sted. Christian er på mig. Er I med på mig? Nej. Kom. Vi skal Jeg herover. kan fandme ikke se, hvor du er henne, fordi du kører så fucking hurtigt. Måske her. Det er utroligt, jeg kan dytte. Foran og shoot. Christian, ja, det er utroligt, jeg kan finde ud af at dytte, men jeg kan ikke finde ud af at speed. Hvordan er der to? Nu ved jeg, hvordan man laver luft ud af sådan Hvordan her. er der to våben i Ej, en jeg chest? kan Det høre vil jeg noget. ikke lige spørge Fortnite om. Fuck nej. Jo, hallo, jeg har åbnet 2 chests, ikke? Så har jeg fundet Hvad 2 nu, hva'? våben. Hvad er det med mig, Christian? Lad være med at skyde min bil. Jeg vil godt komme med Der er dig. nogen her. Der Jeg er vil nogen godt her. komme med dig. Er du klar? Jeg vil godt komme med Vi dig. skal koge dem her. Jeg vil godt komme med dig. Christian, jeg står lige 30 cm væk fra dig. Hvorfor? Fordi jeg ved, at jeg dør, hvis jeg blander mig. Fuck, det er lækker. Wow. Se, Wow. hvor meget det er lækker. I'm running. De skyder mig først. Han er et. Hvorfor fuck skyder man efter mig først? Hey! Hvad laver du? Fucking cookie. Træk.
Ja. Jeg er ikke. Ret. Tog. Skal vi på toget eller hvad? Nej, du så godt. Hvor jeg så en anden, hans teammate. Hvordan hopper du op på den her lorttingest der? Jeg kan høre nogen. Hans teammate er her. Seriøst? Kan du? Nej, jeg vil høre dig. Jeg vil ikke høre nogen andre. Den her. Okay, jeg kan høre nogen skyde. Her. Der er nogen, der skyder derovre. Det er lidt mærkeligt, at jeg kan høre nogen skyde. Skid! Jeg går herop, fordi hans teammate tror jeg nok, at få en smule. Der er nogen, der holder en kamp derovre 2 mod 2. Hvor? Derude, ja. Kom, vil du med mig? Jeg har en bil. Fuck, jeg kan ikke finde ud af at løbe. Eller på din hus. Eller hvor er det henne? Sig, hvor det er henne. Er Det er herovre. Det er derovre. Hvor er- Det er der. Okay, måske skal vi bare... Kør væk. Ej, der lå loot. Nej, der lå en method. Nej. Ja. Der lå en method. Prøv at se, hvor mange vi er derovre. Ja. Nu skal vi ind og køre op til. Christian, der er lavet 31 tilbage, og vi er ikke engang top del. Jo. Du har. Ja, jeg har. Jeg havde fucking den sang. Jeg havde den der sang, og så havde... Jeg havde den sang, og så havde... Diagnose. Jeg havde den der sang, og så havde jeg også den der... Er du træt af det? Ja, det er meget svært. Jeg er begyndt derinde i seng. Jeg filmer så. Fordi, hvad fanden spiller du med?